til. Onsdag aften ekstrem ballade, da Roma og Manchester United spillede kvartfinale i Champions League. Kasper Heiselberg, du stod blandt fansene fra Manchester United nede på det olympiske stadion. Hvor slemt var det? Det var sådan, at vi ikke vidste, hvad der skete. Vi oplevede, at politiet lige pludselig gik til angreb mod Uniteds fans. Og tumult og skubberi og... Et stort kaos. Ja, det var det sådan. Vi vender tilbage til dig, Kasper, men lige nu der skal vi altså se, hvor hårdt det gik for sig, da et stadion i Rom blev forvandlet til en regulær krigszone. Og jeg skal advare om, at det er stærke billeder, desværre, der kommer nu. På banen vandt Roma 2-1 over Manchester United, men det var de dramatiske uroligheder uden for banen, der chokerede Stadio Olimpico onsdag aften. Voldscenerne brød ud kort før pausen, da Rodrigo Tadei bragte hjemmeholdet i front. Kasteskyts fløj herefter gennem luften, og italiensk politi skred hårdhændet ind over for de medrejsende engelske fans. Flere af dem fik adskillige knæbelslag fra det talstærke politi og blev tvunget tilbage med blodet flydende ned af ansigtet. Ud af de omkring 4.500 United-fans blev 18 efterfølgende indlagt på hospitalet. UEFA har iværksat en undersøgelse, der kan føre til sanktioner både over for Roma og Manchester United. Men undersøgelsen kan også føre til kritik af det italienske politi, der muligvis optrådte for aggressivt. Ja, politiet, der muligvis er optrådt for aggressivt, siger vores reporter her. Det er også sin fornemmelse af det? Det var det i den grad. Vi op til kampen, op til kampstart, der begyndte at blive kastet flasker mellem de her to fangrupper. Og da Roma så kommer foran, der begynder Romas fans at ligesom presse op imod den glasmur, som skiller de her fans. Der, hvor politiet også står. Ja, og politiet kan gå ned på United-siden af den her glasmur. Fuldstændig uhæmmet slår på alt, hvad der er at slå på. Men det er jo heller ikke alle United-fans, der er lige, han har sagt, charmerende er det. Der er sådan lidt hooligan-typer imellem, er der ikke? Det skal det nok være, for man kan bare se, at i 70'erne og 80'erne, der var store problemer i engelsk fodbold. Men jeg ved ikke, der er mange af dem, der er blevet ældre, ikke? Men jeg så også flere ældre også blive mere voldelige, efter at have set politiet komme sådan frem. Men hvordan vil du beskrive politiets håndtering af det, der skete der? Det var forfærdeligt, synes jeg. For lige pludselig går de til angreb på Uniteds fans, efter Roma de prøvet at forsere den her glasmur. Og det er klart, det skaber en modreaktion fra United-supporterne. For du kender engelske mentalitet, som der er ikke nogen, der skal ind på deres område. Men 18 mennesker ryger på hospitalet af United-fans. Er det virkelig et mirakel, at der ikke er nogen, der kommer endnu? Det vil jeg desværre skyde på, der er. For der var ikke kontrol over situationen. Jeg så en ældre her på omkring, måske din alder, uden at sige, uden at give et bud. Det er 30 år, ja. Blive båret væk af sine to teenage-sønner, hvor han har blod i hele ansigtet, og de to sønner, de står, dad. Det var forfærdeligt at se. Ja. Men tror du, det her kan afstedkomme, at der bliver ballade igen, når de spiller i morgen på Old Trafford? Ja, der er ikke tradition for at ballade på Old Trafford, så jeg tvivler på det, og man har også set, at engelsk politi, de er eksperter i huliganisme. Jo. Det er der, hvor problemerne også er sin tid opstået, ikke? Mens der i Italien, der er stor historie, især på det seneste med huliganisme, og vi blev også advaret, inden vi tog det ned af både Manchester United og den britiske ambassade, om at det er ikke lige nogle fans, man lige skal pege fingre af. Okay. Urolighederne i Rom i onsdags, det var altså langt fra de første, og desværre nok heller ikke de sidste, når engelske fodboldfans, som også vi hørte Kasper sige her, drager til Sydeuropa. Men hvorfor sker det altid, når man samtidig må konstatere, at der stort set aldrig er ballade på stadion, når de engelske hold spiller hjemme? Det her så vi i 70'erne, 80'erne, 90'erne og i onsdags i Rom. Og blandt fodboldfans fremkaldte synet de samme reaktioner som tidligere. It's just the police want to try and enforce that they are the police and they can more or less do what they want. Just think the police should ease back a little bit and let the fans get on with what they want to do and watch the game to love. When it's football fans, because of the reputation from years ago, they think they can just beat the shit out of the English fans like they do. Det nye i England er, at den slags holdninger i vid udstrækning deles af det øvrige samfund. Fodboldtilhængere, der betragter sig selv som ofre, har ikke længere en skængerrøst i offentligheden. I think gone are the times when you necessarily just expect always that your fans are in the wrong. If there's trouble, you have to look to both sides, and I think maybe that is what's changed. For at understrege, at synet på fodboldtilhængere har forandret sig herover i England, der er selveste Manchester United kommet på banen med tilbud til tilhængerne om at samle øjenvidneberetninger ind fra de, der var i Rom. I gamle dage, der ville udmeldingen fra klubben automatisk have været, de ikke rigtige fans, afvisning i stedet for støtte.
I think that the clubs now try to have a better relationship with their supporters, but I genuinely think that in this particular instance in Rome, Manchester United felt that their supporters were provoked, and Manchester United felt that their supporters were attacked by overreacting police. Taxachauffør Dave Ashton var i Rom i onsdags, og han var også i Spanien i 1982 til VM, hvor han og 38 andre englændere blev tilbageholdt af politiet i 2 uger efter optøjer på en bar. In 1982, when we got arrested, nobody would stick up for us. The daily papers, all they wanted to do was write English hooligans. That has changed. Well, the press has changed, yes. And like you say, the football clubs do speak out for the fans. Efter en markant udskiftning i tribunesegmentet og en mere forebyggende politiindsats, har man haft et fredeligt årti i England. Men hvad er det så, der går galt, når englænderne er ude i Europa? They weren't able to police the situation in a way that they would do in England. So a certain amount of aggression which we're able to deal with is something that they feel more threatened by. But you go to France, Italy and Spain, I mean, you're allowed to have a good time when you're on holiday there, but when you're a football fan, you're not allowed to have a good time. Selv i Italien er der forståelse for de engelske fans. Probably some kind of behavior from the police could have been different. For sure, there was a problem with some people that were a bit affected by alcohol from some English fans. We feel extremely sorry for the assaults that have been outside the stadium. Pierluigi Pardo accepterer ikke balladen i Rom som et udtryk for kulturkamp. Måske er det bare en kulturkløft, men sådan en skal altså også overkommes. If that's the case, then it's beholden upon both supporters and the police to make sure that they respect the other culture, to make sure that they know what's happening. And I think maybe something got lost in translation there. You would certainly hope that nothing happens, for instance, in Valencia. Chelsea are there this week, and if something happens there again, then maybe we can start to talk about a general problem and the return of the Malays, but I don't think that will be the case. Og nu kan vi så krydse fingre for, at tingene foregår i god ro og orden, når United og Roma i morgen aften spiller en højspændende returkamp. Leder til kampen fra Old Trafford, som vi selvfølgelig fokuserer på fra klokken 19.30 her på TV3+.